Hej, hos Torgild Christensen i Blokhus og i Lykken, der er vi kommet i forårshumør. Sommerhumør kan vi også kalde det. Vi er så klar til at tage imod alle vores kunder. En sikker forvisser om, at der er forår i møde, det er, at forår sommerland starter. Derfor laver vi lige en lille konkurrence. Og vi har fundet to sæsonkort til forår sommerland, som vi trækker lod om. Og Palle vil lige fortælle om, hvad det er, man skal gøre. For at være med i konkurrencen, skal du gå ind og like det her opslag senest tirsdag den 23. maj. Se reglerne herover. Yes, vi glæder os til at se dig. Vi glæder os til at se dig derinde.